Hej Jukke, mit navn er Thomas Grønnemark, og jeg træner FC Midtjylland og AC Horsens i indkast, og de har tilsammen scoret 20 mål på indkast i den her sæson. Det der med lange indkast, det er lidt af en smagssag. Nogen, de kan lide det, og andre, de kan ikke. Men jeg har det bare sådan, hvis man vælger at tage et langt indkast, så kan man lige så godt øge sandsynligheden for at score på det. Landsholdet har taget en del lange indkast gennem historien, men jeg tror bare aldrig nogensinde, de har scoret på det. Derfor vil jeg gerne give et par gode råd til, hvordan dine spillere kan komme til at lave et længere, et hurtigere og et fladere indkast. Grunden til, at det skal være hurtigt og fladt, det er fordi, hvis det er hurtigt og fladt, jamen så er der også større sandsynlighed for, at vi kan score direkte på det, men også at vores spillere kan forlænge det, eller sågar modstanderens spillere kan forlænge det. Her kommer de to råd. Råd nummer et, det er at starte kastet med hoften. Det lyder måske lidt mærkeligt, fordi de fleste fodboldspillere, de starter deres kast med armene. Men grunden til, at vi skal starte kastet med hoften, det er simpelthen for at få overført så meget energi og spænding som muligt til hele kastet. Det gør også, at vi kommer til at kaste det der hurtige og flade indkast også. Så når man kommer hen til linjen, i stedet for bare at blive stående, så det allerførste, man gør, det er, at man presser hoften igennem med en god spænding. Men i stedet for bare at blive stående, så pres, kaster man, og så går man over linjen. Man går over linjen i en flydende bevægelse og sørger for at få overført al den energi, man har fra tilløbet. Så det var råd nummer et. Start kastet med hoften. Råd nummer to, det er at rotere bolden ud af hænderne. De fleste fodboldspillere, de kaster bolden ud af hænderne. Men hvis du roterer den, så får du en fordel. Det er nemlig backspin. Når du får backspin på bolden, så bliver bolden endnu hårdere, den bliver endnu fladere, så bliver det lettere at score på det der lange indkast. Det vi gør i praksis, det er, at i stedet for at sætte hænderne sådan meget ude på siden, så flytter man lige hænderne en lille smule længere ind mod midten, så bliver det endnu lettere at rotere bolden. Når vi roterer bolden, så gør vi egentlig det, at når vi får den over hovedet, i stedet for bare at slippe den, så ruller vi bolden ud gennem hænderne, gennem håndfladen, og så slipper den med fingeren til sidst. Så i stedet for bare at slippe den, så ser det nogenlunde sådan her ud. Når vi får det der backspin, så får vi et meget bedre indkast. Danmarks indkast, det kan blive et rigtig farligt våben til VM, specielt mod små modstandere som Peru. Hvis du godt kunne tænke dig, at spillerne de får et endnu mere skarpt indkast og større chance for at score på dem, så hjælper jeg meget gerne. Jeg kan hjælpe spilleren på 60 minutter, så garanterer jeg for, at deres indkast bliver super, super skarpe og målfarlige. Så giv mig endelig besked, hvis jeg skal komme og hjælpe. Men ellers så vil jeg ønske rigtig mange gange held og lykke til dig og landsholdet her til VM.